jorden. Og med and og lys. Senere skaber jeg mennesker på jorden, så der kommer liv. Denne historie, det kommer nu. Det her er Adam og Eva. De har det godt. De har det dejligt i paradisets have. Hvor længe mon det bliver ved? Dejligt vejr. Hvor det er skønt. Det er et dejligt have. Dejlig have i paradis. Vi har det så godt. Den dufter godt. Hold med jer. Du tænker et æble? Nej. Nej. Ikke spis de æbler. Ikke spis de æbler. Min mave knurrer. Vi er sultne. Vi er sultne. Hvad pokker? Hvad pokker? Hvor kom de fra? Det ved jeg da ikke. Er det nogen, at du har rullet dem frem? Nej. Jeg kan ikke tage en bid, før du. Jeg prøver. De er lækre. Ja, alligevel spise æble. Og så viser Gud dem ud af paradis. Og nu skal de arbejde. Nej. Nej. Adam, vi skal på arbejde. Ja, det kan vi jo. Gider ikke. Jeg gider ikke. Nå, hvad synes du, vi skal have til aftensmad i aften? Vi skal bare med kærlighed. Vil du love det? Ja. Eller du så en til det? Ja. Det lyder godt. Men vi må hellere se at komme på arbejde. Ja, det må vi jo. Der er jo ikke nogen, der kommer og gør det for os. Nej. Det kan man se. Ja.